Ja. Velkommen til Hindsee Ridecenter. Jeg vil nu her vise jer, hvordan vores drikkekop, vores frostfrie drikkekop virker. Hindsee-ventilen og drikkesystemet er en frostfri drikkekop. Der er ingen strøm, der bruger hverken til opvarmning eller cirkulation. Ideen i vores drikkeventil er, at brønden her nedgraves i frostfri dybde, hvor vi så tilslutter selve drikkeventilen med den slange, vi har her, tilsluttes i jorden. Og så virker den på den måde, at når muleklappen bliver aktiveret, som jeg kan prøve at vise her, så løber der vand op i den lille tynde slange, og heroppe i vores kryb. Og når den så slipper, så lukker den for vandet dernede, og den tømmer så samtidig den lille slange hernede. Vi så vandet, det kommer op her. Og på den måde bliver vores drikkeventil simpelthen frostfri. Jeg kan prøve at demonstrere det igen. Så man ser det vand, der kommer der, det er simpelthen det spildevand, der er inde i vores lille slange. Vores drikkeventil her kan også bruges om sommeren, hvor vi propper det her af, og så har den ingen vandspild overhovedet. Og derved har du så frisk vand om sommeren også. Så selve drikkekoppen her, ventilen her, kan du købe på vores Hindsee Ridecenter på vores hjemmeside. Ja, jeg er nu gået ud til vores islandske heste her, hvor vi har en af vores drikkeventiler monteret. Som I ser her, nu er den gravet ned i jorden, og hvis man skal servicere vores drikkeventil her, kan man simpelthen løfte låget op, og herved så trække selve drikkeventilen koppen op af jorden, hvor man så kan servicere den. Selve drikkeventilen her, den giver ikke mere vand end hesten den kan nå at drikke. Og derved bliver selve krybben heroppe frostfri også. Så det der er lidt vigtigt, det er at der er lidt grus